Nej. Hvad siger de? Taber! Er du virkelig sammen med hende, din nørd? Ja, det kan jeg ikke forstå. Synes du også, jeg er en taber? Nej, selvfølgelig. Er du virkelig sammen med det føde læs? Ja, din føde luder, mand. Ja, gå! Mange nye venner. Og fem nye venner. Ja. Men nu ved du det. Giv din ven længere. Idiot. Din pøde mors. Igen. Fy sej med dig. Næste dag får Ida duk. Hvad skal du hjælpe mig op på den? Ja. Vi kommer vist til at tømme skraldespanden. Hov, taber! Ej, det er der gået for dig! Så tjener du også det. Du skal bare være glad for, at kakelakken gider at være sammen med dig. Giv mig min hoved. Ja,